Mit navn er Jon, og jeg er med i forestillingen Tøj med Hvid Støj Sceneproduktion. Jeg kan selv huske, da jeg var barn, der kunne jeg rigtig godt lide at tage tøj på. Mere end at klæde mig ud nok. Og jeg havde sådan en eller anden ting med, at jeg skulle have 3 kasketter på én gang. Og hvorfor, det ved jeg faktisk ikke. Men i Tøj, der laver vi en hel masse, hvor vi tager tøj af og på. Og på alle mulige forskellige måder ændrer vi ligesom perspektiverne. Og jeg vil egentlig ikke sige så meget om det, fordi jeg synes, du skal komme og se det. Jeg glæder mig rigtig meget til at se jer inde på Aarhus Teater senere i år.